Det er blevet tid til at melde sig til menighedsweekend i Aarhus Bykirke. Vi skal sammen gå mod centrum. Vi skal finde ud af, hvad er det egentlig, vi går og laver som mennesker, som kristne. Hvad er sådan centrum i det, vi bruger vores tid på? Er det bare, at vi lige falder over et eller andet og bruger vores energi på det, eller skal vi være mere fokuseret i, hvad det er? Det handler om at være menneske og være kirke i Aarhus centrum. Vi skal mod centrum, vi skal spejle os i den første menighed. Sammen. Så skal vi også ud i byen, og der vil være mulighed for at komme ud og gøre en forskel i Aarhus centrum. Og vi skal være sammen som menighed. Alle præsterne vil være der, og mange fra staben vil være med. Vi glæder os. Jeg glæder mig rigtig meget til at have god tid til at være sammen med jer og få nogle gode snakke og finde ud af, hvorfor vi er her og hvad vi gerne vil her i 2014, hvor vi sammen skal gå mod centrum. Det er blevet tid til at melde sig til menighedsweekend. Det er næste weekend, og jeg håber, at vi kan være rigtig mange, som kan være sammen der.